nyt afsnit af Not So Berry Rose. Velkommen til. Altså, Rogue her, hun er jo blevet, hvad hedder det, forlovet med Ulrik Spø, som by the way virkelig meget skal på VC. Og i bad for den sags skyld. Hvad ellers? Hvor lang tid er der til? Ikke så længe igen. Og hvor lang tid er der her? 6. Jeg ved ikke, om vi bare skal speede det op og så holde hendes fødselsdag, fordi det er, som, det er det eneste, vi mangler, og der er ikke rigtig mere. Udover det, og så hun skal giftes. Så det tænker jeg egentlig godt, vi kunne. Som sådan. Hun sidder og spiller og forbedrer sin logikfærdighed. Lad os se. Logik. Niveau 5. Så vi er der snart. Aha. Så det tænker jeg, det får hun simpelthen bare lov til. Hvad var du ved at lave her? Fortsæt da. Fortsæt. Hvor er du henne, Ulrik? Hallo? Hvor er han, når han er god der? Jeg ved ikke lige, hvor han har været henne. Væk, måske. Jeg håber, I kan holde varmen. Det er alt for varmt. Alt for varmt. Jeg synes virkelig, det er udholdeligt et eller andet sted, fordi jeg står i et køkken, og i sådan et køkken, der bliver der nok 10-15 grader mere, end der er udenfor. Så ja, det er forfærdeligt. Kan jeg godt lide til at sige. Og nu har jeg så haft fri i nogle dage, og jeg har været hjemme og holdt min mors fødselsdag og sådan. Så det er gummimadlav niveau 2. Så det er rigtig, rigtig dejligt. Så det er det. Har du bare lavet mad til dig selv? Hvad har du lavet? Grøntsages tempura. Okay. Fair nok. Hvad? Det gik da vist galt. Han kunne ikke holde sig. Eller også valgte han at ignorere alt. Hvad står der? Jeg hører, om du har lyst til at mødes et sted. Nej, ikke lige nu. Ellers tak. Ellers mange tak. Jeg synes, lad os lige se på kalenderen her. Hun har allerede fødselsdag om et par dage. Det går hurtigt. Hun har først fødselsdag der, men jeg tænker, vi tilføjer en begivenhed i dag. En fødselsdagsfest for moder lille. Fordi det synes jeg ligesom godt vi kan. Og så tilføjer vi bare en masse mennesker her. La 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 la. Dig. Laura var nok også en god idé at invitere med. Sådan der. Og alt det der har vi ikke brug for, og jeg tænker bare, at vi holder det hjemme. Mint boligen. Lad os se. Skal vi sige klokken 20? Yes. Det er det, vi skal i dag. Så jeg tænker, at du må lave din egen kage. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige pludselig har sådan en form for i næsen, fordi det har jeg ikke haft hele dagen, så jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har det i dag. Men spis din mad, og lav din kage. Du skal ikke snakke med Laura. Lad være. Hold op. Gå væk. Fødselsdagsfest. Yes. Lav nu den forpulede kage. Excuse my language, men come on. Det var virkelig dårlig engelsk, det der. jeg har hørt, du blev forlovet. Jeg er virkelig glad på jeres vegne. Ja, det er vi også. Det er vi skam også, min ven. Hun er bare stadig virkelig fokuseret. Sidder bare og spiller. Har spillet i flere timer. Flere dage. Det er okay. Hun klarer den. Hun kan tage det. Så lav din kage. Nu kommer gæsterne. Lad os komme i gang. Kage. Nå, den er altid noget, den snart er færdig. Hvor er alle folkene? Er de på vej? Kommer. Hun har fint tøj på nu.
Det er også nødvendigt, når du har fødselsdag og har fint tøj på, synes jeg. Jeg ved ikke, hvorfor alle lige... Jeg ved ikke, hvorfor mit spil hakker sådan. Jeg mener, jeg lige startede min computer op. Altså, come on. Okay. Tilføj fødselslys. Og lad os holde en fest. Let's do it. Har vi et musikanlæg? Det har vi ikke. Det kunne være, det var det, vi skulle have. Vi har egentlig heller ikke en hund mere, så det kunne være, vi skulle slette den der, tænker jeg. Den har vi ikke rigtig behov for mere. Music. Lad os få. Lad os bare få den her i hvid, måske. Music. Sådan. Smukt. Let's get the party started. Tænd for... Hvad skal vi tage? Sommerfjæs, måske. Okay. It's hot in here. Yes. Det passer. Come on. Ah, ja, og han danser allerede. Det er super. Lad os danse. Go dance. We got a party. Go on. Oh yeah. Så ville jeg også danse, hvis det var. Oh yeah. Go for it. It's getting hot in here. Jeg rydder lige op efter dem, ikke? Og jeg tænker, at du bare for en ordens skyld kan fjerne de her dekoer her. Oh yeah, it's gone crazy. Og så kunne vi muligvis... Hvad er det for noget pænt tøj, hun har på? Det har jeg da ikke sat på hende, har jeg? Nej, det har jeg da ikke. Og så siger jeg, dækker bord med festlig bordopdeling i... Bordo? Bordo? Hvem har ødelagt viset? Nej, det var ikke viset. Det var vandhanen. Det er super. Hvorfor står han og kigger på sengen? Come on. Niveau 2 i dansefærdigheden. Det må jeg sige. Alle danser festligt. Hvordan ligger hendes manerer og alt muligt egentlig? Nej, det er kun hendes ansvarlighed, som ligger helt oppe i skyen. Lad os lige sige goddag. Og undervise i dans. Dans med Laura. Oh yeah. Det må jeg sige. Der er fest. Du. Kan du ikke grille noget? Grill hamburger for eksempel. Lad os få nogle hamburgers. Hey, Benkoya Slump Langi. Kiguna. Musti. Godt lige, de står bare og danser og siger jans. Fest. Og imens så bliver der grillet. Hvad, lad os lige få et billede af Linux her. Eller ikke lige. Rogue. Linux, ja, godmorgen. Yeah. Og så går hun. Nå. Hun skulle nok på, hvad der er toilet og svar. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Sådan. Hvorfor er han super trist? Sørger. For jeg har mistet en ven. Niveau 2 i madlavning. Imponerende. Han er bare... Hvad har han overhovedet af færdigheder? Han har bare ingenting. Åh, ja. Det er børneopdragelse, har han. Sådan. Hvem? Nogle gange bliver jeg så vred, at jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre mig selv. Hvordan skal jeg kunne håndtere tingene, når jeg bare er helt smadret? Prøv at træne det væk. Yes. Hun er godt nok skræmmende. Dang. Og folk er rykket lidt ud og sådan. Hun dækker bord udenfor. Yes.
Jeg tænker lige, vi rykker kagen ud. Også. Nu når alle folk af en eller anden mærkelig grund er rykket udenfor. Oh my god. Ja. Yeah. Det kan man jo også få tiden til at gå med. Og være total mørbanket. Okay, lad os lige komme op. Åh ja. Det har været en hård fest, tror jeg. Ej, nogen har jo lagt viset. Come on. Børneopdragelse niveau 2, det må jeg sige. Imponerende. Kan du ikke grille noget mere? Grill kartofler. Oh my god, hvad sker der? Okay. Grill. Bak kartoffel. Sov, du skal ikke ind og sove. Du skal puste lys. Kommer du? For at puste lysene ud. Puste dem nedsættende, opsættende, hvad sker der? Jeg ved det ikke. Okay. Yay. Puste lys. Yes. Woo, Rogue blev ældre. Livet som ældre. Rynker på maven. Grånede hår, okay. Og en uforklarlig lyst til mentolbolcher venter forude. Fest som om maden. Manden med læn står lige rundt om hjørnet og venter. Gør han i princippet også, hvis man tænker over det. Og velkommen. Kald til måltid. Kald til måltid. Oh my god. Snuggles? Hej, Snuggles. Så, Anneboy. Kom med tabak, kartoffel og kage. Hvad? Sidder hun stadig? Oh my god, hun sover stadigvæk. Stå op, min ven. Tag en bakke kartoffel. Hun er super anspændt. Ja, vi skulle lige så sige, vi har altså et sted, man kan sidde herover. Nej, okay. I vil alle sammen sidde her. Det er super. Eller indenfor. Kom hen og tag en bakke kartoffel, mand. Dame. Sweetie. Og hun er blevet en ældre dame nu, hvor hun fin. Jeg er træt. Ja. Så skal vi også snart til, jeg tænker lige, vi tilføjer en begivenhed. Vi kan godt nå. Oh my god, hun har også følt sig om ikke så længe. Men jeg tænker også, vi skal nå at giftes. Det tænker jeg, vi kan gøre her, egentlig. Så lad os tilføje et bryllup. Et bryllup. Hvorfor kan jeg ikke? Nå, for hulen, den forkerte jeg tilføje begivenheden med. Ups. Bryllup. Lad os prøve igen. Bryllup. Ja. Og med gæster. Vi inviterer en masse. Igen. Laura skal med igen, tænker jeg. Hvor hun henne? Der. Vi har bare inviteret en hel masse mennesker. Ja, det var dem. Okay. Leverandør kan vi da godt sætte en. Hvor skal de giftes? Bar. Det tror jeg ikke lige. Yeah. Et svømmebassin. Det ved jeg godt nok ikke. Det kunne godt være, vi skulle gøre det i byparken, faktisk. Det tror jeg næsten, vi skal gøre. Og lad os sætte det op til klokken 15. Lad os lige... Nej! Kan jeg ret i... Nej, det kan jeg ikke. Okay, fair nok. Men der har vi et bryllup der. Det var dejligt. Det hele er planlagt. De skal giftes.
Hvorfor er det alle de sådan vinker hele tiden? Det ved jeg ikke. Hallo? Kan du snakke ordentligt? Altså. Du kan godt gå ind og sove bagefter. Du er træt, og du skal også have lov til at sove, når du har spist. Så tror jeg også, jeg tror vi afslutter tidligt. Gå hjem, people. Vi giver ikke her på besøg mere, klokken er 2 om natten. Gå hjem og sov. Ja, farvel. Gå herhen, lad os lige slukke musikken. Og i stedet for, du går i seng, så går du også lige herhen. La la la, la la la, la la la. Sig mig, hvor bliver han af? Godt, gå herhen. Vi skal lige have et omgang. Juhu! Skal vi få en af dine fødselsdage med en gang? Juhu! Love it. Lad os spole igennem det. Og gør det også hus ligner LOR med dobbelt R til. Lad os få ryddet lidt op. Det kunne jeg jo... vi kan også bare ansætte en barne... Ikke en barnepige. Hvad hedder det? Sådan en... Hvad hedder det? En stuepige. Det er jo det, det hedder. Hallo? Hvorfor har du ikke lagt det til at sove? Sov! Thank you. Det var da ufatteligt. Okay, hvorfor gider tiden ikke gå hurtigt? Det er fordi, vi har en hund. Vi har en snuggles herinde. Hvem står først op? Det gør hun jo nok. Så kunne du gå på WC. Hvem ringer? Hej Rogue, jeg ringer for at fortælle, at Lino Lorentzen er gået bort. Jeg tænkte, at du gerne ville vide det. Okay. Det vil jeg ikke lige mere lyst til at vide. Det var da nederen, at hun er gået bort. Men Lino Lorentzen, hun siger mig ikke noget. Sorry, men det gør hun ikke. Så stod hun op af sted på WC. Og så kunne du hyre en service, tænker jeg. Hyre en tjeneste. En engangsrengøring. Ja, tak. Jeg tænker, hun kan gå ud og bygge videre på hendes... Vi har gennemført lektier det hele. Så der er der ingen problemer. Så lad os få bygget videre på vores raket. Hun skal i sol om en time. Ja. Trist fra at miste en ven. Ja. Gå på arbejde. Det er... Why skal de... Okay, det var ikke lige det syn, jeg regnede med at se. Det må jeg nok sige. Kan du lige tage et bad hurtigt? Fordi du render i forvejen nøgen rundt. Ikke spørg mig, hvorfor. Du skal i skole. Afsted, min ven. Yes, afsted med dig. Hej, hej. Og Rogue er taget på arbejde, og så har vi Ulrik tilbage. Nå, han render rundt og gør rent. Ved du hvad? Det er meget fint, men vi får altså en omgang, der kommer. Du kan jo samle den der op. Og af en eller anden grund, så synes folk, det er rigtig sjovt at vælte vores skraldespand. Og så kan du smide. Thank you. Hvad kan vi få ham til at gøre? Oh my god. Okay, er der nogen i bad? Tag et brusebad. Jeg vil lige få ham til at tage et bad. Dagens post er leveret. Vi har regninger for over 4.000, vi ikke har råd til. Det er super. Læreren måtte afbryde en slåskamp mellem Sol og en anden elev på gangen i dag. Hvad skal vi gøre? Lad dem bare selv. Ingen kom til skade, så det er sikkert fint. Lad dem hitte ud af det selv. Ulrik har talt med skolen om, hvordan de skal håndtere Sol. Yes. Hvornår kommer vores rengøring?
Har brug for ny Roker brug for, hvordan skal hun sige det til chefen? Fremlægge forslag, kræve en udfordring. Fremlægge forslag måske. Roke havde at vente på andres idéer, så hun præsenterer chefen for sine forslag til udfordringer. Hun kunne tænke sig, at chefen værdsætter hendes arbejde og roser Roker. Dejlig da. Oh god, der er et eller andet med det bad der. Lad os lige gøre sådan her. La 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 la. Og så gør sådan der. Og så se om det hjælper. Nej, okay. Hvad? Du skal ikke ligge og græde, min ven. Hvornår kommer den en gang service der? Lad os sove. Jeg har brug for nogen, der gider... Åh, der var han. Det var dejligt. Lige så sige, jeg har brug for nogen, der gider gøre rent. Det kunne være, vi skulle gøre det koldere på termostaten. Tænker bare... Det ser ud til, at jeg er færdig. Åh, nu regner det. Færdig med at gøre rent? Det ved jeg nok ikke lige. Det synes jeg nu ikke lige. Det er måske bare mig. Og så alligevel måske. Okay, fair nok. Ja. Jeg kan forstå det, Lad os få sovet lidt. Så kunne han lave noget mad til sig selv. For han er sultan. Spis brunch. Noget BLT. Ikke noget fancy pants. Så. Ikke sov mere. Du skal heller ikke være 100% frisk. Det er der ingen grund til. Hvem ringer? Forsinket tillykke med fødselsdagen. Var hun der ikke? Hvorfor så forsinket tillykke? Altså, der er stadig dagens vejrudsigt. Mystisk vejr. Okay. Solskinsregn. Ja, det passer jo meget fint. Sagde jeg ikke, du skulle lave noget BLT til dig selv? Det tror jeg da nok, jeg gjorde. Lyttede du? Det tror jeg nok ikke, du gjorde. Ulrik. Du er og bliver en sand mester i ingenting. Niveau 3 inden for madlavning, det må jeg sige. Han er god. Altså, det står nede i stinger. Men, og så... Hvorfor... Jamen, du har da selv sat dig herude. Og så løber han ind. Lige om lidt. Med sit. Jamen. Ja, det er godt nok mystisk vejr, det her. Nu tårner det også. Det var dog fantastisk. Så der er jo ingen grund til at sætte sig ud, vel? Altså, jeg mener, come on. Var der grund til det? Nej. Gjorde du det? Ja. Yeah. Så... Ej, det ser nu meget hyggeligt ud, det der. Ja, det gør så. Ja, torden ved lige nu, ja. Sol skal lave skoleprojekt. Okay, okay. Lad os se. Løb indenfor. Ja, du er på vej, det var godt. Lad os se dette skoleprojekt. Hvor? Er der ikke sted, vi kan stille det herinde? Der. Begynd med at være forsigtig. Kan hun ikke lide torden, eller hvad? Bange for tordenvejr. På sammenbrudets rand. Super. Det er bare rigtig dejligt, når du går sådan der. Love it. Hun er også lidt træt. Jeg tænker bare, du går ind og sover lidt, min ven. Har fået programmeringsfærdighed. Okay. Der kan man bare se. Han er våd. Og vi har nok penge til at betale. Oh god, hold op. Hvad har vi her? Høstfest. En nat i byen. Okay. Fair nok. Men det var mere at betale regninger, jeg ville. Betal de regninger, min ven. Altså, nu er det jo køligt. Lad os indstille termometret til at være lidt varmere så. Nu er det ikke køligt udenfor. Så kunne vi... Oh my god. Så lad os hjælpe med projektet. Hjælp hende med hendes projekt, så hun
også fået programmeringsfærdighed. Han får alle mulige færdigheder. Det er super. Okay, de kan ikke lide hinanden. Super. Jeg tænker, har hun ikke allerede topkarakter egentlig? Nej, det har hun ikke engang. Jo, det har hun. Der er karneval i byen, men det føler jeg ikke lige, for vi skal til være med i. Ikke med. Det var jeg her. God, det var da vildt. Nej, vi skal ikke på café, Linux. Du må godt stoppe nu. Så kan du sige servere. Aftensmad. Lad os få noget fish and chips. Oh my god. Så er vi hurtigt færdige med projekt, og det gav ekstra point. Ej, den har jeg ikke set før. Hvor den cute. Lad os lige aktivere den. No. No, prøv at se. Hvor skal du hen? Reager på det nye sne. What? Men det sneer der ikke. Leverer. Brug. Gå på WC. Nu sneer jeg det. Oh my god, det var da lige fra det ene til det andet. Det må jeg da godt nok sige. Hvor er den cute, den der. Den skal ind på hendes værelse stå. Sådan. Sammen med hendes andre skoleprojekter. Niveau 9 i madlavning. Så det var dog... Altså først så lyner og tordner det, og nu sneer det. Ja. Jeg troede ikke, det ville sne her i Oasis Springs, men okay. Lad os tage lidt mad. Du har egentlig ikke brug for det. Du har mere brug for at komme på WC. Er der noget her? Rengør fnugfilter. Tøm og flyt vasketøj til tørretumbleren. Okay, rolig. Læg vaskemaskinen. Hvad er det? Hvad tøj er det? Læg... Nej, ikke læg vaskemaskinen. Okay, vasketøj. Læg vasketøjsmaskinen. Sådan. Vasketøj. Dejligt. Dejligt, du gad. Lad os lige pille det der med væk. Så kan du lige gøre rent her. Hvad laver du? Hvorfor er du gået i seng? Klokken kun 8:30. Og den der bruser, den er stadig i uorden. Typisk. Jeg vil gerne... Jeg vil faktisk gerne have, at du står op. Og så vil jeg gerne have, at du rengør den der. Prøv lige bjørne af aften på børn. Få! Tag et brusebad, mand. Åh, oh god. Det går helt galt for familien her. Hvad laver du? Linux, eller Rogue, som ikke hedder Linux. Se, nu sneer det. Eller det regner. Det sneer ikke. Det er flot. Gå ind og sov. Tror jeg, du har behov for. Og så har vi bare en lille sol, der sidder fremme. Go, så vi kan få dig op i niveau 6. Det kan du godt blive klar. Kom, man. You can do it. Det kører. Det kører. Yay! Niveau 6. Hvad skal vi så? Opnå niveau 5 i fingerfærdighed. Okay. Affyr eller opgradere en raket 5 gange.
Nå, raketten på den måde, raketten. Okay, okay, jeg er med. Skulle lige til sin raket, fyrværkeriraket, eller? Lad os se, nu er det... God, nu er det varmt. Ja, lad os bare sove. Det er det samme i den her varme, der er de her dage. Man kan overhovedet ikke få sovet ordentligt. Det er helt vildt. Altså, jeg kan i hvert fald ikke. Jeg har det så varmt om natten. Det er helt åndssvagt. Hvorfor er I stået op? For trist. En græd. Så græd. Så med dig. Græd. Hjælp det. Det gjorde det ikke. Det er super. Okay. Super. Lad os... jeg tænker godt, vi kan... ikke skifte simmer. Nå, lige meget. Vi kan finde hendes brudekjole. Det synes jeg. Så vi i hvert fald har det på plads. På plads. Hun er lidt cute. Det der tøj passer egentlig meget fint. Altså tøjet passer egentlig meget fint også det der. Men den her den kunne måske godt skifte lidt. Hun er jo en ældre dame. Og for mig der må ældre mennesker, de behøver sikkert gå sådan noget helt moderne tøj. Fordi det ser bare dumt ud, synes jeg. Det ved jeg ikke, om det er bare mig, der synes, det ser virkelig dumt ud. Den der er egentlig fin nok. Lad os lige ændre bukserne. Til nogle helt almindelige. Det er jo så ikke helt almindelige. Jeans! Nej. Der... Sådan der. Ja. Har jeg givet dem? Måske jeg godt kunne give en anden kjole her. Oh, no, Elizabeth. Nej. Hey, ja. Nej. Hvad med den her? Den er cute. Og så måske sådan her. Nå, hvor hun ser ud. Og det synes jeg egentlig stadigvæk klæder hende meget godt. Men lad os få noget... Det er lige før, vi har hendes brudetøj her, var. Men jeg tænker, vi tager en anden en. Jeg tænker, vi tager en klassisk en, fordi nu skal hun faktisk giftes med en, hun gerne vil giftes med. Jeg tænker bare, vi tager en klassisk en, og så skal vi have noget hår. Næh. Selvom den er meget sød. Hvad med det? Nej, okay. Der er lige der smykker bagved. Det har vi ikke behov for. Hvad med... Hvad med... Den der? Ja, den er sød. Og så måske en anden hals... ting. Sådan der. Måske noget andet makeup. Huh? Jeg tænker bare. Hun behøver sikkert have røde læber, synes jeg. Sådan der. Øjnene behøver heller ikke for min skyld at være lyserøde. Sådan der. Så er hun sød. Og Ulrik. Du skal egentlig bare have et jakkesæt. Og det tænker jeg, vi godt kan finde. Fubane skummer. Brunt jakkesæt. Det er faktisk noget andet. Lad vi tage et brunt jakkesæt for en gang skyld. Og så har vi Sol her. Hvad er hendes pæne tøj? Okay. Den har jeg mener altså ikke, jeg har givet hende på. Det er måske bare mig. Den mener jeg godt nok ikke lige, jeg har givet hende på. Den passer godt nok ikke til hende da. Se, nu bliver hun jo en ung voksen, inden hendes mor vælger at holde bryllup. Det kunne være, hun skulle have en rød på for sin mors skyld, og så ligesom være brudpige, hvis man kan sige det.
Giv hende noget... for meget, tror jeg. Jeg tror godt, vi kan tage det der og nogle andre sko. Helt sikkert nogle andre sko. Hun er brudepige til sin mor, så det tror jeg, det passer meget godt, det der. Og så lidt make-up. Ja. Lidt eyeliner måske også. Sådan, det er nok pænst. Og et katteøje. Jeg kan godt lide katteøjne. Sådan der. Yndigt. Så en lille ørering. Der klæder. Passer ind. Det skulle næsten være den der så. Og så en halskæde. Måske også passer ind. Det bliver for meget. Aha. Ah, halskæden bliver for meget. Så jeg tror, det bliver sådan der. Yes. Så er vi også klar til det. Jeg tænker, at vi skal holde Rogues fødselsdag. Men det tænker jeg, fødselsdag og bryllup bliver i næste afsnit. Så jeg tror også, at jeg vil lade det her afsnit ligge her. Og så håber jeg, at I har en rigtig god morgen, middag eller aften. Og næste afsnit bliver sidste afsnit i Rogue-serien. Så ja, jeg håber, I har nyt at se med i det her afsnit i hvert fald. Og så have en rigtig god morgen, middag eller aften. Og indtil da, hej hej!